Antonio. Hallo? Er der nogen? Det her det er den danske pavillon. Og det her, de siger, at ytringsfriheden bor. Titlen er i hvert fald Speech Matters. Derfor så står der den her megafon. Og danskere har i århundreder været stolte af at kunne sige, at ude i verden, at vi danskere, vi har ytringsfrihed, så vi kan sige alt. Vi har i mange århundreder haft både ytrings- og pressefrihed og været rollemodel for mange andre lande. Men jeg er ikke så sikker på, at det går så godt med ytringsfriheden i Danmark længere. For den danske stat er nemlig ved at lukke den kurdiske tv-station Roj TV, som har dansk sandetilladelse. 40 millioner kurder globalt nægtes deres basale rettigheder og bliver undertrykt på det groveste i flere lande, særligt i Tyrkiet og i Syrien. Kurderne har i den grad ret og brug for deres eget usensurerede og uafhængige medie, Roj TV. Men fordi Danmark har lovet sine NATO-venner, særligt Tyrkiet, at de vil lukke kurdernes eneste usensurerede tv-station, som sender nyheder og kulturprogrammer, så er Roj TV nu i fare for at blive lukket. Og ved I hvorfor? Fordi Roj TV siger og rapporterer det fra virkeligheden, som magthaverne ikke vil høre. Er det ytringsfrihed? Jeg spørger igen, er det ytringsfrihed? Og jeg svarer selv. Længe leve Roj TV.